Mit foredrag, Alle søger kærlighed, handler i bund og grund om kærlighed. Det handler om at søge efter den eneste ene på tv. Og om mit job som Kirsten Giftekniv og det kæmpe store ansvar, der selvfølgelig følger med. Så handler det om rigtig mange af de andre programmer, jeg laver, og alt det, der foregår bagved. Jeg vil også fortælle om, hvordan jeg selv havde det, da jeg stod på gulvet i Vild Med Dans med to venstre fødder. Og om, hvorfor jeg sagde ja til at lade tv følge mig og min familie, da vi byggede vores drømmehus. Jeg glæder mig til at svare på jeres spørgsmål, og jeg håber rigtig meget på, at I giver en kop varm kaffe. Vi ses.